Så er vi i gang her ved Chili Wack igen. Og Peter Wissing, han har en kæmpe kongelaks på. Vi er kommet lidt mere ind i fighten her. Det ser helt vanvittigt ud. Den er kæmpestor. Vi er oppe omkring 15 kilo, vil jeg tro. Som man sådan lige nogenlunde har set det. Men den kører frem og tilbage. Nu skal han til at krænge den ind her, når den starter ved at være træt. Så det har vi lige en mester her selv. Den er... Den er kæmpestor. Ja, vores mand, ja, han er her ikke, så vi har sat en ny mand på nettet. Så... Så I kan se her, hvis vi er rigtig gode, så kan vi lige gå ud og kigge, hvor stort den eventuelt. Bare bliv der. I kan se fisken her. Og han er slet ikke færdig. Og så alligevel, så vender han sig nu. En stor konge. Peter, han har fundet spottet i dag. Og her har vi manden i centrum. Det kører. Oha. Så er den kraftede i min hænden. Kæmpe stor. Lad os så lige se. Så skal vi have frem med målebåndet. Hold. Ej, hvor er den flot. Det var det svin, vi har på, mand. Det er helt vanvittigt. Ej, fuck. En fisk. Den er kæmpe stor. Lad os lige få fat i målebåndet. Det er fantastisk godt. Op og ned, og det hele, det kører bare. Så skide godt gået. Tak for kampen.